Sidste gang fortalte jeg dig om, hvad der var i den første kuffert. I dag vil jeg gerne fortælle dig om, hvad vi har af bagage i den anden kuffert. Den anden kuffert, det er den, jeg kalder det tabte selv. Og hvad betyder det tabte selv? Jo, du skal forestille dig, at det lille barn bliver født med evnen til at udtrykke sin energi ved at sanse, føle, handle eller tænke. Naturligvis ikke alt sammen på én gang, når det bliver født, men sådan op igennem årene. Nu er det sådan, at ingen børn i hele verden har forældre, der jubler lige med over det, barnet udtrykker ved at sanse, handle, tænke eller føle. Alle børn bliver udsat for forældre, som misbilliger eller som ikke rigtig sætter pris på en af disse fire funktioner. Det kan være, at barnet direkte med ord bliver stoppet i at sanse, handle, tænke eller føle. Eller det kan være, at barnet så at sige mærker, at det ikke er rigtig okay her i familien. Og hvad er det så, barnet gør? Det lægger det ligesom lidt væk. De fryser det væk. Jeg plejer at sige, at nogle fryser det ned i en lille bitte husholdningsdybfryser. Nogle fryser den energi ned i en større kummefryser, eller andre fryser den ned dybt nede under indlandsisen. Et eksempel kunne for eksempel være den lille dreng, der græder, og moren trøster ham enten ganske kort tid i forhold til, hvor meget hun trøster den lille pige, eller at moren siger, store drenge græder ikke, og det vil sige, at den lille dreng lægger langsomt låg på den del af sin følelse, og så kan man møde en stor, flot, stærk mand sige, jeg ejer jo ikke tårer. Og det, der taler om her, det er, der er ikke tale om, at den voksne mand ikke ejer tårer. Der taler om, at det er puttet godt ned i en dybfryser, en kummefryser eller langt nede under indlandsisen. Det vil altså sige, at den del kan tøs op igen, for den bor inde i os som en kerne, og på den måde kan man blive et mere helt og fuldt menneske.